godt kørt. Det er godt. Go, go, go. Super. Kom så, Henrik. Det er godt nu. Kom så. Bremsen virker ikke ordentligt. Kom så. Det er godt, Niels. Kom så, det er godt kørt. Go, go, go. Kom så, Johnny. Sådan, godt kørt. Kom så, Svend. Kom så, Paul. Det findes en seneskede Philips. Det er godt kørt. Kom så, Michael. Jeg har taget dæk til det her. Det er godt kørt. Kom så, Troels. Go, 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 go! Nej, det var Thomas, undskyld. Så er der nogen, der kommer tilbage. Nej, det hjælper lidt i hvert fald. Ja, Jens. Det er super, Jens. Der er sgu kun et gear. Sådan. En ekstra rundt. Ja, det er Super godt kørt. Kom så, Kristoffer. Sådan, Johnny. Det er ikke meget, man kan se der. Kom så! Super! Kom så! Ja, det er godt kørt, Magnus. Den her, Det var nummer 20. For fanden, pizza, den er kun en anden gang. Kom så! Kom så, Knud! Ej, nu er jeg noget på siden af Hold slotten. kæft, mand. Nu har jeg fået sat noget cellulyse til. Det er helt åndssvagt. Okay, det er klart. Det er godt, Henrik. Kom så! Du tror din mor? Nu er der ikke cellulyse til. Jeg kan ikke drømme mor, det skal hun kunne være. ja. Så begge mine forældre, der bare ingen, der kunne gøre. Det er flot kørt, Niels. Kom så! Det var meget godt bygget i, hva'? Jeg tror, når jeg står og holder ved det, så tror jeg kommer til at trykke på nogle af de knapper derovre. Det er godt. Kom så! Sidste omgang. Godt kørt.